sine ønsker afsted. Nissen den skal med på vejen. De må holde ud, julen står for skud. Bamsen giv må ud og lede efter de manglende julebreve. Sammen kan de skabe fin magi, der får det hele til at ske. Geo og de forsvundne julebreve. Det er den 12. december. Geo og nissen fandt omsider den magiske luftballon. Den sad fast oven på en busk. De mangler stadig at finde en masse julebreve. Uden dem bliver det aldrig rigtig jul. Nu skal du bare høre. Bamsen Geo er ude og gå en tur i sine slitte, gule gummistøvler. Geo og nissen har sovet hele natten i den magiske luftballon. Geo vågner, men han kan ikke se, om det er dag eller nat. Det er meget mørkt inde i den inderste, dybeste del af skoven. Geo og nissen skal have luftballonen op i luften igen, så de kan finde de sidste julebreve. Men der er alt for mange træer til, at luftballonen kan komme op i luften. De må flytte luftballonen hen et sted, hvor der ikke er så mange træer. Men den er alt for tung til, at de kan bære den. Geo tænker sig om. Hvad skal vi gøre? Nissen kigger på sin nissetaske og finder en stor trækvogn frem. Geo forstår ikke helt, hvordan den store trækvogn kan være nede i nissens lille nissetaske. Det må være nissemagi, tænker Geo. De trækker luftballonen hen til en lysning i skoven, hvor solen lyser det hele op. Luftballonen var meget tung, og både Geo og nissen er blevet trætte. De finder en træstub, hvor de kan holde en lille pause. Mens de sidder og slapper af, begynder den magiske luftballon at spille en dejlig rolig sang. Geo elsker roligt musik. Han elsker også julen. Roligt julemusik er noget af det bedste Geo ved. Udover honningristede peanuts og jordbæris. Det er virkelig smukt i skovlysningen. Og Geo og nissen sidder og nyder det smukke syn og lytter til det rolige musik. Her kan de få luftballonen op igen. Nu bliver det nemmere og hurtigere at komme rundt og lede efter resten af julebrevene. Geo og nissen hopper op i luftballonen, og med et begynder den at svæve højere og højere op i luften. Geo nyder den friske luft og tager sig en dyb indånding. Han begynder at tænke på alle de venner, han har set over de seneste 11 dage. Nissen, den trætte hund, pingvinerne, det rare spøgelse, enhjørningen, den fjollede heks, bæveren og musene. Geo bliver glad, når han tænker på sine venner og føler sig meget heldig. Solen er ved at gå ned. Og Geo er blevet træt. Det er tid til at sove. Godnat, nisse, siger Geo.
og putter sig i tæppet. Og som altid hører han sin yndlingssang. Det har været en god dag.